Kvart i 7 fik du King og Years and Years. Region Syddanmark har i årevis registreret oplysninger om alle danskeres lægebesøg, og det har været ulovligt. Men oplysningerne de er samlet i en base, som Rigsarkivet har sikret sig en kopi af, trods at oplysningerne altså er samlet ulovligt ind. Ifølge Kulturministeriet så vil de her dybt private oplysninger blive gemt grundigt af vejen, og det vil gå 120 år før nogen får adgang til dem. Jørgen Skadeborg er formand for de praktiserende læger i Region Syddanmark. Og Jørgen Skadeborg, nu skal den her database jo altså slettes, og den eneste kopi skal gemmes hos Rigsarkivet. Tror du på, at den får lov til at ligge i fred i 120 år? Det er jeg simpelthen bange for, at man ikke kan tro på. Selve forløbet op til, man nu vælger at tvangsfremskaffe en kopi til Rigsarkivet, tyder på, at der er nogen, der vil have den her database tilgængelig for forskning til medicinalindustri, interesser og andre ting, som vi ikke havde tænkt, at vores private patientoplysninger skulle ud og cirkulere i. Hvad er det, du har set, der gør, at du ikke tror på det? Jamen selve forløbet her op til beslutningen, hvor man på meget udemokratisk vis har udsendt en bekendtgørelse, som gjorde, at ingen havde mulighed for at nå at indsige noget i høringsfasen, og så lige få dage før, at høringsfasen udløber, der skærper man lige 2 dage af høringsfasen, således at man ikke når slet i Region Syd, som annonceret. Det er simpelthen nogen i centralmagten, der ønsker, at det her det skal ske. Du mener, at der vil være stor interesse for at få åbnet den her base for offentligheden tidligere. Hvorfor er det, du tror det? Jamen det har vi jo bare set gennem de sidste halve år, at man har gjort det ene krumspring efter det andet for at undgå sletning af de her ulovlige data. Men altså, hvem er det, der kan bruge de oplysninger? Der er enorme medicinalindustri interesser på spring. Regeringen har en forestilling om, at der kan laves milliardforretninger på at sælge danskernes fortrolige oplysninger. Nu nævner du så regeringen. Du kan lige prøve at høre, hvad Socialdemokraternes sundhedsordfører Flemming Møller Mortensen han siger, når han bliver spurgt om de her oplysninger, om de kan komme for dagens lys, før der er gået 120 år. Kulturministeren lægger virkelig de her oplysninger bag lås og slå dybt nede i Rigsarkivet, og det er klart, at de krav, der bliver stillet til, at de skal gemmes væk, de bliver overholdt. Men det kræver ikke andet end en lovændring fra jer politikere. Så kan I godt kigge i den. Sådan er vi ikke i Danmark. Altså, vi er et af de lande med størst ordentlighed, og derfor har jeg personligt ingen skepsis i forhold til, at Rigsarkivet kommer til at ligge med en kopi, når det vel og mærke bliver besluttet, hvordan det skal håndteres. Så altså Socialdemokraternes sundhedsordfører, han lover jo, at det ikke bliver offentliggjort før om 120 år. Tror du på det? Altså, den største ordentlighed, den kan jeg ikke tiltro politikere, der selv har en baggrund i medicinalindustrien, som Flemming Møller Mortensen. Egentlig kan jeg vist ikke sige det. Jamen, Jørgen Skadeborg, tak fordi du var med. Selv tak.